Hvis I ikke er særlig stor fan af Porsche, så vil jeg anbefale, at I gik ud og afrimet jeres køleskab eller et andet her, for det her kommer til at være lidt nørdet. Og det er jo sådan med mig, at jeg fucking elsker 911'er. Det er det bedste. Og det er også derfor, jeg selv har en 911, men jeg har ikke en 911 som det her. For det har jeg simpelthen ikke råd til. Det kommer jeg aldrig nogensinde til at få råd til. Fordi det her, det er GTS'eren, 991'eren. Fandme en af de bedste og flotteste 911'ere nogensinde bygget. Nu skal jeg vise jer hvorfor. Inden I begynder at skrige og belære mig, hvorfor den her bil ikke er klargjort, så er det jo fordi, den lige er kommet fra Tyskland, ikke? Men jeg tænker, fordi I er gode venner med mig, og jeg er gode venner med jer, at jeg lige vil vise jer den her bil her, inden den ryger ud af døren, ikke også? Så for guds skyld, lad være med at råbe. Bare lige give den 2 sekunder. Ja, det her er den nye, næstnyeste 911, nemlig 991 GTS. Jeg tænker ikke, at vores kunde forestiller sig, at de første 5 sekunder i hans spritnye bil skal bruges af mig. Derfor får I lige et hurtigt review herinde fra vores lager. Men den kom som sagt allerede i morges her på vores autotransport nede fra Tyskland. Og det her, det er en af mine yndlingsmodeller fra Porsche, nemlig GTS'eren. Udstyrsvarianten lige før turboen. Du har S, du har 4S, og så har du GTS'eren. Så det her, det er den track-fokuserede bil, og jeg elsker den. Den nye Porsche er rigtig flot med den lange linje bagpå, men det har den her altså også. Og jeg kan bedre lide den her, end den helt nye Porsche, fordi den er en lille smule mindre, og bare lidt mere æstetisk at se på. Hvad der er ret unikt for GTS'eren, det er jo for eksempel de her center locks, som de her hjul har her. Så når du skal have hjulet af, så hiver du bare skidet af, ikke? Det er én skrue. Alcantara overalt på bilen, det er GTS'erens varemærke. Verdens fedeste ret. Verdens fedeste sæder. Og plads til børn lille. Det her, det er jo ikke en GT-model her, så der er plads til børn, og du kan faktisk bruge den. Og så fordi det her ikke er den spritnye linje 2'er, så får du bare et analog display med din store omdrejningstæller i midten og GTS-logoet. Fedt, og navigationen her selvfølgelig. Fordi det er en GTS'er, så får du også kronoparken, så du kan måle dine lap times. Det her, det handler om sport og track times, derfor er der ikke overflødig udstyr over det hele. Du har selvfølgelig dine små ting, som varme i sædet og det, du nu skal bruge her. Men så har du ikke så mange ting her. Traction control af og på, hård affjedring, op med spoileren bagpå, ingen lyd. Meget lyd. Lyder godt. Dine forskellige driving modes er her. Normal, Sport, Sport Plus, Individual. Du kan straks høre, hvordan tingene går i de forskellige modes. Og så har du også en lille knap, du kan trykke på her, hvor du får noget, der hedder Sport Response, hvor du lige pludselig har 18 sekunder af alt, hvad bilen kan. Det er skidesmart, når du ligger og kører i en mærkelig mode og sådan noget. For det første er den her 911 fuldstændig perfekt spækket. Det eneste, jeg havde gjort anderledes end den nuværende ejer, det er, at jeg har købt den her bil med den manuelle 7-trins gearkasse her. Den har 7 trin, ja. Hvis du køber den her Porsche for at se på en flot motor, så har du et problem. Det du får for de mange millioner, det er det her. 2 faner til en PC, og så kan du putte olie og kølervæske på. For guds skyld, ikke sprinklervæske. Men som på alle Porsche, så er det selvfølgelig bare en helt almindelig boksermotor, der ligger bag. En 3,0 6-cylindret boksermotor med 450 heste og 550 Nm. Men det man dog så skal være meget opmærksom på med de her nyere Porsche, det er, at det her, det er ikke en normal sugemotor, som det var på de gamle 911'ere. Det her, det er en turboladet motor. Så du får lidt mindre lyd, ikke meget mindre, for Porsche skulle i stand til ligesom at få noget ud af det. Det er jo ikke en Ferrari eller så meget andet. Men turboer, det får du altså på den her. Det er jo sådan på de nye 992'er, der, altså den nyeste generation af 911'er, at hele bilens udformning er ens. Om du køber en 4S'er eller en S'er, så får du bare brede bagskærme. På den her 991'er, der får du altså brede bagskærme, fordi det er en GTS'er og ikke en Carrera S. Så det her, det er altså forbeholdt 4'erne og GTS'erne og turboerne osv. Vi skal lige være en lille smule stille, fordi Thomas han har lige en fremvisning på en bil her. Jeg håber ikke, at kunden synes, at jeg tænder blev filmet. Jeg prøver at være. Men præstationerne på den her 911, det er altså også værd lige at fortælle lidt om. 3,6 fra 0 til 100, det er okay. Og så 312-13 stykker på toppen. Nyprisen er så 2,7 millioner kroner, så du kan godt begynde at spare op. Så tak Gud for, at der findes leasing. Skal du have et tilbud, så ring til Ulrik. Den er simpelthen så fed, den her bil, at Jesper også har tænkt sig at komme ud og kigge på den. Han fjerner sig aldrig fra sit skrivebord. Hvis jeg skal være 100% ærlig, hvilket jeg sjældent er, men jeg skal nok prøve at være det i dag, så vil jeg næsten sige, at fronten på sådan en 991'er er noget af det bedste Porsche nogensinde har lavet. Nogensinde. Altså selvfølgelig de klassiske er selvfølgelig lidt federe, men hvis man skal op i vores tid, så sidder den bare lige i skabet. Jeg er kæmpe fan af det her. Fuldstændig. Prøv lige at se på den, altså. Det er den næstpæneste 911 nogensinde bygget. Altså, vi snakker ikke klassik mere.